Ja, vi er helt sikkert med. Jeg er med. Jeg er også. Ja, okay med. Ej, det er fedt, mand. Det er godt på, der er kun én grund til, at jeg tager Rosnes bedre bukser på i dag. Fordi det regner. Lige præcis. Ja, så skarper jeg. Ej, det kunne du lære lidt af. Det er flot. Det er pisdygtigt, jeg ved godt. Det er godt, nej, jeg kan. Giv ham lige en hånd, fordi han har taget badebukser på i regnvejret. Det er rigtig flot. Undskyld, jeg troede det var Køge Beach Party, og jeg er gået forkert. Ja, det er. Eller nogen, der har fyldt et bassin op med nogle kolde Heineken der. Så kigger jeg lige forbi til en skymmer. Yes. Hvad siger du? Så fik du lige galt ud i gang, ikke? Så... Nej, det er fedt nok. Jamen, prøv at høre, men er der nogen større? Ja. Jeg tror ikke, der er nogen større. Hvad? Er der nogen større i Køge? Ja. Nej. Køge! Er der nogen fucking større på Køge Torv? Det er der helt sikkert også på den her scene, hvor vi har lavet et nummer, der hedder Støjet, fordi vi kender et par gode faste fyre, som er rigtig støjet, det er i hvert fald ikke også. Så prøv at lade os smække det her på, Thijs, hvis du brager op for det her og skruer helt op, så lad os lige se Købetog gå helt i opløsning. Og det er den samme move igen, med den hånd, der går op i lønnen, og så står sådan der, som om man er fuldstændig sindssygt. Yeah. Okay!